Laurits! Ja? Kom nu, Laurits! Hvor skal du hen til dig? Stans nu til! Bred dit forhæng, du mørke nat, som ved, hvad kærlighed er. Hvad er det for nogle ord, Tø? Det er William Shakespeare. Shakespeare? Det er jo sataniske vers, det nej, siger det min far. Nej, det er det ikke. Himmerige er her, hvor Bakkekæret og Laurits er. Forvist herfra er forvist fra verden. Det er jo vidunderlige ord, Tø. Men hvad hvis nogen hører det? Hvad hvis nogen hører os? Du bekymrer dig for meget. Har du aldrig nogensinde lyst til at gøre, hvad der passer dig? Du så jo selv, hvad de gjorde ved skomagerens søn i fjor. Man kan ikke bare tage sig som en skabak. Nu hører du præcis som din fatter. Man har lov til at tænke egne tanker. Du lader dig diktere ene og alene af den tyrer. Jo, men Tør, der står jo skrevet, at man skal elske og ære sine forældre. Der står så meget skrevet. William Shakespeare, han skriver... Shhh! Nævn ikke hans navn. Sæt nogen høre til det. Du ligner jo genfærd, søde mand. Hvorfor er du så bange? Jeg har bare aldrig været så langt omme på den anden side af Bakkekær. Og nu er mit tøj også blevet helt snavset. Og min fatter, han bliver rasende, når han ser det i kirken. Kirken! Kirken! Jeg må afsted, Tør. Farvel. Laurits! Shhh. Husk, Tør. Tale er sølv. Tavshed er guld. Farvel. Laurits! Hvad? Jeg har noget til dig. Hvad er det? En slangebøsse. En slange hvad? Bøsse. Farvel. Laurits Kingo! Og du har været med så længe, at du har fået faret det værste syndeskarn ud. Så er faren størst for dig og dig og dig. Aldrig mere skal han komme ind i mit hjerte, tænker du. Men han kommer, og han banker på. Så kommer han med de urene ånder ind i dit rum. Og ikke bare på små besøg. Nej. For altid. Laurits Kingo, du er en ulv i forklæder. Tror du ikke, jeg så, hvordan du snitter ind, da jeg var gud af dig nærmest? Undskyld. Undskyld. Du tror, en undskyldning er nok for at have svigtet herren. Jeg skal sige dig en ting, Sønneke. Vejen til helvede er brolagt med undskyldninger. Hvad tror du ikke, folk i landsbyen vil tænke? Pastorens egen søn kommer for sent til prædiken. Undskyld, fader. Jeg var bare... Der står skrevet, at man skal fortælle sandheden, Laurits. Jeg var omme på den anden side af Bakkekæret. Laurits, så du Tøger på den anden side af Bakkekæret?
Nej, kirketjener Johannes, jeg er bare alene. Helt alene. Hvis du lyver nu, så svæver jeg ikke ved Gud. Besind dem. Det er trods alt søndag. Noel. Stik så hjem på dit kammer. Og find den hellige skrift frem. Afsted, Laurits. Ja, far. Nu kender jeg ikke deres søn, pastor, godt nok til at vide, om det er drengestreg eller den skinbarlige sandhed. Nej. Men jeg tror nu, hans ord var sandfærdige nok. Det håber jeg sandelig også. Jeg er stadig ondt i håndledet efter de 20 piskesmæld, hvor herre lod mig straffe ham med sidste gang, han løb om hjørner med mig. Men nu farvel, Johannes. Guds fred, pastor Hartvig. Johannes, der er en tradition for, at vi lader den nytiltrædende kirketjener spise mad nede på præstegården. Hvis de har lyst, så kan de komme i eftermiddag. Men vær sød ikke at tage Hedvig med. Vi kan ikke have, at hun render og spreder pest i hele landsbyen. Det er nu kun skarlagensfeber. Ja, ja. Det kan være det samme. Jo, men det... Kirketjener, kommer de eller kommer de ikke? Jeg takker selvfølgelig ja til gæstebudet, pastor Hartvig. På gensyn i eftermiddag. Gå med Gud, Johannes. Gå med Gud.